Han tog med på maven, ja. Hvad tit kan man få sin tur? Lige så tit. Det er bare i den her måned, har vi lukket ude på springpladsen. Kan man se noget i den? Men ellers så er vi der næsten hver weekend. Nå, du kan godt se, der er to. Ja. Det er lige der fødselsdagsgang. Kan man høre noget? Kan man høre noget der? Ja, han er der. Ja, der er bare lidt af fanskeren helt op på luften. Kan du se det? Ej, det er et større skærm, der får på det. Ah. Ej, det kan jeg sgu ikke høre endnu. Hvor højt er det i oppe i Spanien? 3 kilometer. Var det på vej ned, eller var det deroppe? Nej, jeg fik lidt kvalme oppe i flyveren. Var det der, du kastede op? Nej, det var først, da jeg kom ud. Nå. Var det slemt at hoppe ud af flyveren? Nej, det var sådan ikke så slemt. Men nu har jeg prøvet det. Var det ikke en kæmpe oplevelse? Jo, det var det. Du var da der se på ham, men... Du har slet ikke styrer mig. Men det var da en gang, vi lige skulle vælge i dag, hvor du var fyldt.